Mozarts klaversonate nummer 12 i F-dur er oplagt til at illustrere sonateformen. Ekspositionsdelen starter i takt 1 med hovedtema, der falder naturligt i to dele. Her anden del takt 12. Vi starter i F-dur i tonika, og overledningen, der starter i takt 23, lægger ud med en direkte modulation til D-mol. Hernede omkring kommer vi hen til C-mol som tonart, sådan så at sidetemaet, når det kommer hernede i takt 41, kan komme i C-dur og lyse op. Det kommer altså i dominanttonarten, og herved opstår der en tonal spænding imellem tonikaplanet, hovedtemaet heroppe i takt 1, og dominantplanet, sidetemaet hernede i takt 41. Den næste overledning starter i takt 56 og føres hen til epilogtemaet nede i takt 71. Altså et tema i selve epilogdelen, der starter her. Herefter følger en ganske kort overledning, der føres hen til en slutning. Der er en ganske fanfareagtig karakter, og det kalder vi ganske ofte for en slutgruppe. Ekspositionsdelen gentages, hvorefter gennemføringsdelen starter i takt 94. Karakteristisk lige for den her sonate, så vælger Mozart at komme et helt nyt tema. Et gennemføringstema. Normalt så starter gennemføringsdelen med en genkomst af hovedtemaet eller noget andet stof fra ekspositionsdelen. Men her vælger Mozart altså at starte med et helt nyt tema. Takt 109. En sekvens baseret noget på noget af det stof fra en af de tidlige overledninger, hvorefter vi i 123 får en form for dominant virkning, som jeg vender tilbage til lidt senere. Det fører os naturligt hen til reprisen, der starter i takt 133 med en genkomst af hovedtemaet. Reprisen, det er en stort set en kopi af ekspositionsdelen, dog med en ganske og meget væsentlig forskel. Den kommer hernede i overledningen, der starter 155. Den starter ligesom før med en modulation til D-mol, men i stedet for at føre til C-mol, så ender vi hernede et trin længere nede i F-mol, hvorved at sidetemaet kan lyse op i F-dur, altså på tonikaplanet. På den måde så får vi udlignet den tonale spænding, der opstod i ekspositionsdelen imellem hovedtema på tonikaplanet og sidetemaet på dominantplanet. Her falder sidetemaet så at sige på plads, kommer ned på tonikaplanet, og resten af ekspositionsdelen kan altså kan på den måde fortsætte på tonikaplanet i F-dur. Det er en kopi af ekspositionsdelen, bortset fra det i F-dur. Overledningen her, der fører hen til epilogdelen herover, epilogtema. En lille overledning, der fører os hen til en slutning, en slutgruppe, der markerer afslutningen på værket hernede i takt 229. Hovedtemaet kan som tidligere nævnt opdeles i to dele, og den første del kan yderligere opdeles i to på 4 og 8 takter. Karakteristisk for det her tema, så lykkes det Mozart at komme igennem alle tre satstyper. Her melodi med akkompagnement, imiterende sats, polyfonens sats, og ikke mindst homofonens sats. Alle stemmerne har samme rytme. Hvis vi kigger lidt nærmere på de første fire takter.
Som sagt, melodi med akkommange. Ganske lige til en melodi starter med en treklangsbrydning. Her takt 3, et lille seksspring op, der giver energi, og en lille forsering her, som han benytter sig af ganske mange gange i resten af satsen. De første 4 takter, en form for spørgsmål, der bliver besvaret i de næste takter, der følger. Akkompagnementet. Treklangsbrydninger i 8. del. Læg her mærke til orgelpunktet, F, der ligger i bunden hele vejen. Når vi laver en funktionsanalyse, så konstaterer vi, at der er et orgelpunkt på grundtonen F, og så tager man ikke yderligere hensyn til den i selve funktionsanalysen. Herved så får vi, F-duren bliver en tonika. Der kommer et S på F-duren, som bliver dominantiseret. En bidominant med septim på vej hen til subdominanten. Læg her mærke til, at jeg ikke tager hensyn til F'et i bassen. Det samme i den næste. F'et kigger ved siden af, eller lad være med at tage med, og så ser jeg G'et og B'et og E'et, altså en ufuldkommen dominant, på vej hen til tonika takten efter. Den næste del. Imiterende sats. 2 første takter her bliver imiteret ned i bassen. Zigzag bevægelse ned, der automatisk giver sådan en lidt betoning hen imod toslaget. Ser vi også her, hvor der lige frem kommer en trille på. Det benytter han, den her betoning af toslaget benytter han i nogle af sine overledninger, hvor det får noget mere vægt. Der er lidt motivstof, der også bliver benyttet senere hen, vi ser her, og nedadgående bevægelse. Og så bliver der sluttet af her med en kadence i F-dur. Den sidste del, homofon sats. Rent motivisk er den karakteriseret af tonegentagelserne. Kommer her, kommer også herover. De 4 takter, der er her, bliver gentaget bagefter med en lille variation, en lille forsering på. Og Mozart slutter af med en kadence i F-dur. Ganske interessant her, en lille detalje. Her får vi det, der bliver kaldt hornkvinter. Terts, kvint, sekst med trinvis faldende overstemme. Når en komponist i Wienerklassikken benytter det her, så ryger vi altså direkte ud i naturen, jagt osv. Den første overledning starter ganske dramatisk i takt 23. En direkte modulation her, ledetone til grundtone i D-mol. 3 oktaver, forte. Herefter følger treklangsbrydninger i ganske hurtigt tempo her i højre hånd. Og venstre hånd har en akkompagnementsfigur, vi så helt op i hovedtemaet. Her, de første takter. Men denne her gang i forte. Alt sammen med til at understrege den meget mere dramatiske karakter over for hovedtemas mere lette og elegante karakter. Vi har rent motiv, så har vi også forslag foran en node her, en akkordbrydning, og en markering af toslaget, som vi så antydet herop i hovedtemaet. En markering af toslaget herop. Vi er i, som sagt, i D-mol, tonika, ufuldkommen dominant noneakkord med kvinten i bunden, tonika sekstakkord, og så går vi videre her. Vi kan tydeligt se, at der kommer et H her,
hvilket straks får os til at tænke på en ny ledetone, H på vej hen til C. Altså en G-dur, der fører hen imod noget C. Det, som Mozart benytter sig af her, det er en ganske kort kvindskridt-sekvens, der modellerer os hen til C-mål. A her til D, og G-dur til C-mål. I C-mål, ufuldkommen dominant, nonakkord med kvinden i bunden, tonen kan sekstakkord, og nede i takt 33, der får vi så en A-dur-akkord. Den ligger en terts under tonika-akkorden, altså en afledningsakkord. Tonika afledning med tersten i bunden. Takt 35, der sker der så noget lidt særligt her. På den A-dur, vi har liggende, hvor vi får grundtonen i bunden, der bliver der lagt et fis ovenpå. Hvis den var noteret som et gæs, så er det givet fin mening, så er det været en A7, men den er altså noteret som et fis. Det leder selvfølgelig straks tankerne hen på noget D-dur-agtigt, fordi fis, det leder på vej hen imod G, altså en ledetone. G-dur, det er dominanten, så D-dur, det må så være en form for vekseldominant. Og hvis vi kigger lidt nærmere på den, as i bunden, på en D-dur, det er altså en lav kvint i bunden. Syveren, her den lave nier, så har vi selvfølgelig ledetonen, altså lav nier. Til gengæld så er grundtonen, den er udeladt. Så en dobbeltaltereret vekseldominant, ufuldkommen, der fører os hen imod en dominant. Resten af overledningen, det virker nærmest som sådan en lang dominant virkning hele vejen hen imod sidetemaet. Det ligger veksler imellem dominant og tonika. På den måde så kan sidetemaet komme ind og lyse op i C-dur. Efter den mørke og dramatiske overledning, lyser sidetemaet op her i takt 41. Vi vender tilbage til den lidt mere elegante og lette karakter fra hovedtemaet. Rent motivisk ser vi også masser af stof, vi har set tidligere. Tonegentagelserne her. Akkordbrydninger på vej op, ser vi hernede i bassen og op til her. Her, lille figur og et forslag, vi så også tidligere over i takt 4. Forslagsfiguren her. Her har vi stor sekund plus lille ters op, som så bliver vendt om og brugt nede i sidetemaet her. Akkordbrydninger, der fører sig opad, bare i langsommere tempo i fjerdedel. Og ikke mindst herover. Her får vi faktisk den samme figur igen, GFD, svarende til figurerne herover fra. Nedgangen her, også taget direkte fra hovedtemaet, vi ser den herover fra takt 10. Sidetemaet er 8 takter langt og bliver gentaget herover i takt 47, takt 49. Dog varieret en lille smule. Og det fører os over til overledning, takt 56. Igen baseret på materiale fra før, akkordbrydning i fjerdedel, tonegentagelser dog som synkoper. Det giver en lidt mere pågående karakter, og læg mærke til, hvordan Mozart benytter de fire takter til ikke at slå C-dur fast som tonart, men faktisk C-mol, altså at vende tilbage til C-mol fra den første overledning. Og først hernede i takt 60, så
så starter selve overledningen for alvor med en kvindskridtsekvens. Her, C-mol, der fører til F-mol med 7'eren på, B-dur med 7'er på, S-maj 7, en stor 7'er, og herhen til en As-maj 7. Læg her mærke til, hvordan han Mozart intensiverer sekvensen ved at lave nogle hurtigere akkordskift. Altså tre akkorder på to takter. En hemiolvirkning. Her D-mol 7, B5, hen til en G7, der så, hvad skal vi sige, får os til at vende tilbage til C-mol som en dominant 7 på vej hen imod C-mol. I stedet for C-mol-akkorden, der får vi dog en Astur-akkord, altså en skuffende, eller en tonika stedfortræder. Læg mærke til den her Astur, hvordan den ganske kort tid efter får fis på sig. Lidt af den trisnus substitution, vi så tidligere. Man kan nu også bare betragte det som en Astur her, der går igennem en C-mol-akkord på vej forbi en vekseldominant. Om alle omstændigheder, så når vi hen til dominanten her i takt 67. Og i det følgende, der får vi faktisk en lang dominant virkning hele vejen hen imod vores slutdel, der starter herover. Ligger og veksler imellem G-dur og vekseldominanten her med fis i bunden. Tydeligt at se herover. Epilogdelen starter med et epilogtema, der lidt overraskende ligger ud på subdominanten. Efter en længere dominantvirkning lige inden, så ville vi have forventet os en tonika på det her sted. Men lidt på samme måde som ved sidetemaet, i det øjeblik Mozart vælger at starte på subdominanten, så lyser det lidt op. Selve temaet, homofon sats, rent motivisk, er der stof, vi har set før. Tonegentagelserne her, og her ser vi de små forseringer, vi så helt op i hovedtemaet fra takt 4 af. Her, den lille figur, vi ser der, kan vi spore tilbage til sidetemaet. Vi ser den herovre. Dog går den anden vej. Så stof, der er brugt i satsen før. Her, takt 77. Epilogtemaet bliver gentaget, og vi kommer over i en kort overledning på 4 takter. Motivisk, synkoperne, som vi så over fra overledning 2. De to takter her bliver gentaget herovre med lidt forseringer på, og vi ryger hurtigt over i slutgruppen, der afslutter ekspositionsdelen. Hurtige akkordbrydninger i venstre hånd, lidt fanfareagtige figurer i højre. Og så når vi når over til de sidste takter her, så kan vi genkende noget motivstof fra tidligere. Hvis vi kigger her, figuren her, blandet med oktaverne her, der var med til at understrege den dramatiske virkning i overledningen, der starter her. Alt sammen med til at markere afslutningen på ekspositionsdelen hernede. Gennemføringsdelen starter, som tidligere nævnt, med et nyt tema. Et gennemføringstema.
Temaet er i C-dur, og det er nært beslægtet med epilogtemaet. Hvis vi ser på starten af epilogtemaet, så bestod det af tre F-dur-akkorder, der blev gentaget herhen. Hvis nu vi forestiller os heroppe, at vi i stedet for tonegentagelse havde en akkordbrydning op, C, F, A, A, G, så har vi faktisk starten af gennemføringstemaet. G, C, E, E, D herover. Så på den måde så er det altså koblet tæt sammen med epilogtemaet. Den lille bid her kommer igen fire takter efter løftet op en tone til D-mol. Gennemføringstemaet er 8 takter langt og bliver gentaget herover en oktav dybere nede. Og vi kommer over i en lidt længere sekvens, der starter herover i takt 109. Den minder til forveksling om sekvensen takt 56, overledning 2, starter på fuldstændig samme måde. Vi er i C-dur her, bruger fire takter på at slå C-mol fast som tonart, og så begynder sekvensen for alvor hernede i 113. Sekvensen er lidt speciel i og med, at gentagelsen, altså hvert led i sekvensen, er ganske langt. Det fylder faktisk fire takter. Hvis vi kigger lidt tættere på akkorderne, vi har en C-mol akkord her, noget D-dur-agtigt, der fører til G, og en D-dur igen, der fører til G, og herover så får vi så en A-dur akkord. Vi kan tydeligt se her, cis, der leder tankerne hen på A, og herover fis, der leder tankerne hen på en D-dur akkord. Altså på det her sted, tydelig G-mol, så vi får en ufuldkommen dominant none akkord, der fører til en tonika sekstakkord og en dominant her igen med septim og terts i bunden. Sporskiftet. Det giver heldigvis rigtig god mening herover. C-mollen den er naturligvis tonika i C-moll, men samtidig subdominant i G-moll. På fuldstændig samme måde herover, vi får en A-dur-akkord, der fører hen til D-moll. Altså, vi er på vej hen imod noget D-moll som tonart. Det er god mening her. Vi har fire takter i alt. Hvor den første G-mol akkord giver god mening som selvfølgelig, hvad hedder det, tonika i G-mol og subdominant i D-mol. Videre her. Ufuldkommen dominant B9 med lav kvint i bunden. Tonika sekste akkord og en dominant med septim og terts i bunden. Det leder os hen til D-mol akkorden. Så kunne vi jo være fristet til at fortsætte sekvensen. Vi får et gis heroppe. Så det kunne give ret god mening at fortsætte videre kvinter opad. Vi har jo lagt ud her, hvis vi kigger heroppe fra. Vi har lagt ud i C-mol. Så kommer vi til G-mol. Yderligere en kvint op til D-mol. Og så kunne det jo være rart med A-mol på det her sted. Så vi får et sporskifte igen. Problemet opstår herover. Det her, det er en E-dur med septim, men med lav kvint i bunden, som jeg har skrevet ned her. Og herover får vi ikke en A-mol, men en A-dur-akkord. Så alt i alt, så giver det altså bedst mening, hvis vi forbliver i D-mol og betragter akkorden her som en vekseldominant på vej hen til dominanten. Det leder os ind i et længere afsnit her, som har en dominantisk virkning. Det er ganske typisk, når man skal afslutte en gennemføringsdel her i Wienerklassikken, at man afslutter ved at have en lang dominant, eller en dominant virkning. Hvor vi for eksempel ligger og veksler mellem dominant og tonika, eller imellem dominant og vekseldominant.
Så vi på den måde har en lang spænding på vej hen imod reprisen, der kommer hernede, som jo gerne skulle komme i tonika. Problemet er bare lidt her, vi er i den forkerte toneart. Vi er i D-mol, og vi skal jo sådan set til F-dur. Rent motivisk, så bruger han det samme stof, som vi så heroppe. Hvad hedder det? Heroppe i den overlydning, der førte hen til epilogdelen herover. Altså den her vippende figur i 8. del, som jo også gav en dominant virkning på det sted. Her vælger han, vi har en A-dur, der ligger og veksler med, altså imellem dominanten her og vekseldominanten på det her sted i D-mol. Så fjerner han fortegnet her, så vi kommer til A-mol. Og så lidt senere skal vi til at have fat i F-dur til den tonart, så tager han en C7 med kvint i bunden og septim på. Altså en dominant med septim og kvint i bunden. Og herover kommer den rene dominant septim akkord, som så naturligt leder os hen til tonika, når vi når hen til reprisen her i takt 33. Lidt interessant. Man kan sige, at vi var på vej hen imod A-mol, men fik den aldrig. Men hvis vi kigger få takter efter, så kommer den jo faktisk her. Reprisen er en gentagelse af ekspositionsdelen, dog med én væsentlig forskel, nemlig den tonale udligning. Reprisen starter ligesom ekspositionsdelen med hovedtemaet her i takt 133, og herefter følger overledningen på vej hen imod sidetemaet. Og det er altså i løbet af den overledning, vi får den tonale udligning. I den første i ekspositionsdelen, der opstod der en tonal spænding imellem hovedtema og sidetema, imellem tonikaplanet og dominantplanet. Og her i reprisen, så er det altså meningen, at sidetemaet så at sige falder på plads i tonika, og den tonale spænding derved bliver udlignet. I den første overledning, der modellerede, som vi kan se her, svarende til her, startede en D-mol, og modelleret ved hjælp af en kvintskridtsekvens ned til C-mol. Vi kan prøve at se på herover i kvintcirklen. Vi lagde altså ud her med overledning i D-mol, paralleltonarten, og så ved hjælp af en ganske kort kvintskridtsekvens, så røg vi to kvinter ned til C-mol, og så kunne sidetemaet lyse op i C-dur på dominantplanet. Her i reprisen, der skal vi have sidetemaet ikke i dominanten, men på tonikaplanet. Og der kunne det jo være meget rart at ende overledningen, vi har her, ikke i C-mol, men i F-mol, sådan så at sidetemaet kan lyse op i F-dur. Der er det jo oplagt, og den, hvad hedder det, kvintskridtsekvens, vi havde her, hvorfor ikke bare lige fortsætte den lidt længere tid, så når vi jo til F-mol. Og det er faktisk også det, Mozart gør. Eller i hvert fald næsten gør. For han kommer lidt for langt. Han giver den simpelthen et trin ekstra, så han når hele vejen ned til B-mol, og har derfor brug for at modellere tilbage her til F-mol, sådan så sidetemaet kan komme og lyse op i F-dur. Hvis vi prøver at kigge lidt nærmere på det her. Kvintskridtsekvensen starter her. Vi har A-dur, der fører til D-mol, G-duren, der fører til C-mol. Og her kommer så et ekstra trin i sekvensen, nemlig F, der fører til B-mol hernede. Eller B-molen kommer her, hvis vi lige kigger her. Så vi når altså hele vejen ned til B-mol, og han har derfor brug for at modellere tilbage til F-mol. Her, B-mol, vi ser en funktionsanalyse, ufuldkommen dominant noneakkord med septim i bunden, der fører til en tonika sekstakkord alt sammen i B-mol. Hvis vi kigger lidt videre. F-duren, der kommer her, jamen den giver jo god mening som en dominant med kvinden i bunden.
Lad os lige i første omgang springe videre og kigge på det følgende ud fra F-mol, altså den toneart, vi skal nå frem til. Så den G-dur, der kommer her, vi kan tydeligt se, at der er et H i bunden, som derfor kommer vi til at tænke på G-dur, den bliver altså tolket som en dominantens dominant, en vekseldominant, tersten i bunden, B9, der så fører til i 173 til dominanten i F-mol. Og så får vi, ligesom før, en længere dominant virkning på vej hen imod sidetemaet, altså ligesom i den første overledning, blot i F-mol frem for C-mol. Vi mangler lige overgangen her imellem B-mol, hvor vi havde en dominant, og herover, hvor vi har vekseldominanten. Og der giver det altså rigtig god mening at kigge på selve akkorderne, altså F-dur og her G-dur til C. Jeg har lige skrevet dem herover. F, G og C. De giver jo super god mening som subdominant, dominant og tonika ud fra C. Hvis vi kigger lidt nærmere på akkorderne ud fra F-mol, så bliver C her naturligvis dominanten. F og G, nå ja, men det var jo en subdominant og en dominant. Alt sammen i forhold til det, der følger efter. Altså en lille bikadence på vej hen imod dominanten. Og skal selvfølgelig lige skrive det helt korrekt op. Vi så den her F-dur, den har kvinden i bunden. Skriv det op her. Og så har vi en ufuldkommen dominant, en lav none og tersten i bunden. Alt sammen en bikadence på vej hen imod F-mols dominant. En anden sammenhængskraft på præcis det her sted, det er den kromatiske bevægelse. Hvis vi kigger her oppe i B-mol-akkorden, der kommer her, så får vi B til A til As, der føres hen imod kvinten i C-duren herover. Og fuldstændig det samme i bassen. Des, der går til C her, og så H'et, der så leder tilbage hen imod side her. Så den kromatiske bevægelse er altså med til at holde sammen på det harmoniske forløb, altså modulationen fra B tilbage til F-dur. Hernede, takt 177, der vender sidetemaet tilbage i tonika-variant i forhold til F-mol og lyser op i F-dur. Resten af reprisen, det er simpelthen en tro kopi af ekspositionsdelen, blot er vi i F-dur frem for C-dur. Så sidetema her. Der fører os til en overledning, overledning 2, på vej hen imod epilogdelen, der kommer hernede, som består af epilogtema, den korte overledning, der så fører os til selve slutningen på værket. En slutgruppe, der afslutter værket hernede i takt 229. Hvis vi vender tilbage til den overordnede form, sonateformen, så har vi ekspositionsdelen her, der bliver gentaget, kontrastdelen, gennemføringsdelen, og tilbagevinden til starten her, reprisen. I ekspositionsdelen, der opstod der en tonal spænding imellem hovedtemaet på tonikaplanet og subdominanten på dominantplanet. Og den tonale spænding, den blev så udlignet hernede i reprisen, da sidetemaet faldt på plads på tonikaplanet, og vi kunne fortsætte i tonika resten af vejen ud, eller på tonikaplanet resten af vejen ud. Ganske interessant for den her sonate, så er der nogle andre formelementer, som er ganske kraftigt til stede, måske endda endnu kraftigere end sonateformen. Det jeg tænker på, det er overledningerne, der dukker op her og her,
og sekvensen herover. Alle temaerne i den her sonate, de er meget enkle, de er meget elegante, og sådan i modsætning til dem, så står overledningerne, der er meget mere dramatiske. Og hvis man lægger mærke til det, så er de faktisk alle sammen i mol. Her, paralleltonarten, moldominanten osv., mens alle temaerne de er i dur. Så der er virkelig fra Mozarts side gjort noget ud af at danne kontrast imellem selve temastoffet og overledningsstoffet. Og på mange måder så er det nærmest som om, at når man har sådan, sidder tilbage efter at have lyttet på sonaten, så er det måske i virkeligheden overledningerne, man husker bedst. Hvis vi prøver at kigge lidt nærmere på dem, her, der er tegnet med grønt. Den første overledning modulerer fra paralleltonarten hen til moldominanten, D-mol til C-mol. Den næste herover overledning imellem sidetema og epilogdelen. Den starter i C-dur, men lægger sig fast på C-mol, og så går sekvensen i gang på C-mol her. Herover der kommer en længere sekvens, og den er altså baseret på materiale heroverfra. Og læg mærke til her, der modulerer vi fra C-mol tilbage igen til D-mol. Og på den måde så får vi nærmest sådan en miniform i formen her, hvis vi kun kigger på de dramatiske overledninger undervejs. Vi er hjemme her i D-mol, altså paralleltonarten, så er vi ude i C-mol, og så kommer vi hjem igen herover til D-mol. På den måde så kobler det ekspositionsdelen og gennemføringsdelen sammen med noget, der ligesom går på tværs, nogle dele, der går på tværs her, som har deres egen indre sammenhæng. Nede i reprisen, det er naturligvis de samme overledninger, der kommer her. Blot, så har vi altså fået den tonale udligning hernede, så vi kommer til F-mol frem for C-mol, og vi derfor kan ende vores sonate i F-dur. Hvis vi ser lidt nærmere på Mozarts disponering af de enkelte dele i formen, opstår der nogle ganske interessante sammenhænge. Jeg har skrevet længden af de enkelte formdele op i antal takter herhenad. Og som det fremgår ganske tydeligt, så er der en form for, vi kunne næsten sige, formmæssig intensivering undervejs. Vi kunne se, hvordan de enkelte formdele bliver kortere og kortere, jo længere vi når frem i ekspositionsdelen. Der er også en del sammenhæng imellem de længden af de enkelte dele. Der er en del antal takter, der går igen, hvis vi ser her. 15 takter langt sidetema, det er overledningerne også. Kom over i gennemføringsdelen herover, jamen så har vi faktisk gennemføringstemaet, det er også 15 takter langt. Sekvensen, der kommer her, ja, lige knap 15 takter. Det skal lige siges her, når vi kigger på overledningerne, der kommer her. Jeg har skrevet 15 takter og 11 i parentes. Og det har altså noget at gøre med, at Mozart bruger de første 4 takter på at slå C-mol fast som tonart. Og først derefter, så går sekvensen for alvor i gang. Fuldstændig det samme herover. Bruger de første 4 takter på at nå til C-mol, og så bliver det udgangspunkt for selve sekvensen, der først starter derefter. Herved så får vi også, som man kan se her, 11 takter, svarende til herover. Læg mærke til, når vi så når ned i reprisen, der bliver den første overledning, vi har her, den bliver udvidet lidt på grund af den tonale udligning, og får altså fuldstændig samme længde som hovedtemaet. Nogle af elementerne kan selvfølgelig samles lidt sammen til lidt større dele, så prøv at kigge på det. Læg mærke til gennemføringsdelen, den er sådan lige knap 40 takter lang, og det svarer fuldstændig til hovedtema og overledning til sammen hernede. På den måde så får vi, eller man kan i hvert fald se, at gennemføringsdelen den er noget kortere end ekspositionsdelen, og at gennemføringsdelen
fuldstændig, eller næsten fuldstændig svarer til hovedtemadelen, altså hele den del, der kommer, før vi når til sidetemaet herover. Epilogdelen, ja, den er lige godt 22 takter lang, svarende til hovedtemaet herover. Og så kunne man jo samle epilog og overledning, eller epilogtema og overledning, så vi får 15 takter, som jo dukker op rigtig mange gange undervejs. Lidt interessant. Hovedtemaet, det var jo faktisk to del, 12 plus 10 takter, i hvert fald ganske tæt på 2 gange 11 takter, så vi får fat i 11 igen her. Som sagt, hernede i reprisen, 22 takter langt, altså igen noget med 11, 22 osv. Helt overordnet set, det der måske er mest interessant i det her, det er, at Mozart faktisk undgår det, vi kalder for de klassiske firetaktersperiode. Samtidens musik bestod i høj grad af motiver, temaer, der måske var fire takter lange, så blev det lagt sammen, 2 plus 2 giver 4, 4 plus 4 giver 8, 8 plus 8 giver 16 takter, osv. osv. Det er bestemt også til stede her i Mozarts musik, hvis man går ind og kigger tæt på hovedtemaet og sidetemaet osv., så er det tydeligt at se de her fire takters perioder. Men så gør Mozart altså lige det, at han tilføjer en takt eller fjerner en takt, og derved får vi de her mere uregelmæssige længder. Jeg har også lige skrevet grupperingerne af de her takter op, 40, 22, 15 og 11 takter. Alt sammen med til at understrege det levende og organiske i Mozarts musik.